Dit fødested, det var jo Græsted. Det er fuldstændig forkert. Instakilo. Også det er det sjovt. Den film, jeg nok har lænet mig mest op af i forhold til min egen identitetsskaben, det har været kampen om den røde ko. Det er i hvert fald også sjovt. God aften og velkommen til Jonas og Malte mod verden. Mit navn er Thomas Gård. Jeg er gæst her i programmet, og derfor er det også en ære at byde velkommen til Jonas og Malte. Det er nemlig rigtigt. Det var en rigtig flot præsentation, du kom med der. Tusind tak, tak for den. Mange tak. Selvfølgelig. Det er en ære at have dig med. Tak. Du ser godt ud. Ja. Tak. Jeg kan forstå, at vi har ramt rigtigt med tipsene. Fremragende smag. Hvad er det for en smag? Det er selvfølgelig sour cream and onion. What else? What else? Ja, og jeg har jo valgt ting, der er rigtig godt i en podcast, der er ikke larmer i mikrofonen. Hvis du er sød mod lytterne, så tag nogle peanuts en gang med. Det kan ja. Jeg altså ikke på ja, samme måde. Klart. Ej, men jeg skal nok forholde mig fuldstændig ro og ikke larme mere. Men ja, vi kan lige starte med at introducere, fordi vi har sat bekendelsestelefonen i gang. Ja. Bekendelsestelefonen, den kender folk fra sidste episode, hvor vi lavede den for første gang. Det gik af helvede til, det vi kun har 612 følgere selv. Nu har du 10-20 stykker mere, end vi har måske. Ja, så vi regner med, at nu hvor du har lagt den op på din story, så er der måske en dreng eller pige eller en hen, der ringer ind og vil bekende, eller kommer med et dilemma, ja, eller et eller andet. Og vi glæder os. Det er en skriftestol, eller hvad? Bare, det er en skriftestol. Ja, altså, min søn ringede ind sidste gang. Den lyser hele tiden, den som lyser, om den ringer, men ja, den ringer ikke rigtigt. Men jeg har lagt på min Instagram-story, at jeg laver programmet her, og ja, at vi har den her bekendelsestelefon. Yes. Og så er nummeret skrevet ind. Ja, ja. Så kan man bare ringe. Og PT er den set af 500 mennesker, men... Men ingen har lyst. Men ingen har ringet. Nej. Man kan også se, at Mads Steffensen har rent faktisk set, men... Heller ikke han har ringet. Ej, Mads ringer. Han må da have et dilemma. Altså, hvis der er nogen, der har et dilemma, så er det sgu da ham. Nej, jeg tror, der kommer en... Der må være nogle fans derude. Det må der næsten være. Men nu, hvor vi er, nu er det ligesom sagt, så kan vi så godt gå i gang. Vi har det første, som jeg har valgt at kalde lige ved næsten. Det er noget, som Jonas har skabt lidt ubevidst. Ja. Han vil du ikke sætte... Du kan selv lige forklare, men for det er din ting. Men det, der sker, når at man simpelthen er sådan... vi er jo podcast, og jeg er dybtgående journalistik. Jeg er ikke journalist, men til gengæld, så er jeg god til at google ting, ikke? Og det har så vist sig lige fra vores første gæst, faktisk til sidste gæst, vi også havde ind, at det passer rigtig, rigtig godt med de ting, jeg kan finde og oplysninger om folk. Men så er der lige de der ting, der måske ikke helt passer. Ja, så måske så et år fra, eller til, ja, i hvor gammel man er. Ah ja, okay. Så vi har valgt at kalde det for lige ved næsten, ja, med Jonas. Ja. Så han har nogle ting, han gerne lige hurtigt vil nævne, som vi ved om det, og så må du sige, om det er rigtigt. Ja, og... Ja. Jamen, og Thomas, hvad jeg sådan, når jeg Wikipedia, jeg tænker lidt, har du selv været inde og ordne din Wikipedia? Nej, det har jeg faktisk ikke, men jeg har været inde nogle gange og set den der tråd, hvor man kan se, hvad der er skrevet, og hvad der er slettet, og hvor mange, der har foreslået, at den skal nedlægges profilen. Hvor mange har foreslået, for det kunne der jeg ikke se. Der er primært en. Er der har du oplevet, at der er nogen, der havde dig? Nej, ikke sådan en til en, nej. Nej. Men det er, jeg ved jo fra mig selv, at der er mennesker, som jeg ser i fjernsyn og hører radio, hvor jeg tænker, ev, en skidt kale. Uden at have noget at have det i. Ja, ja. Det kender vi alle sammen. Så, og det er egentlig meget trygt at have den følelse mod andre, fordi jeg ved, at så er der også andre, der har den mod mig. Så det er sådan meget rart. I virkeligheden bør man have nogen, fordi så er det nemmere, at man selv bliver hadet. Ja, det kan jeg faktisk godt følge af. Det er meget smuk filosofi på en eller anden måde. Ja. Så har jeg citat, jeg hader jo ikke nogen. Nej, det gør jeg heller ikke. Nej, men Thomas, ja, der står på Wikipedia, at du hedder Thomas Gård. Ja, det er en del af sandheden, ja. Ja, og det er jo det er næsten patent på det der navn, ikke? Men du er 33 år gammel. Du har to rigtigt. Børn. Det er rigtigt. Ja, det var allerede der sidste gang. To børn også? To børn, ja, det gik galt sidste gang, der. Ja. To børn. Otto og Ellen. Otto og Ellen, ja. Fedt, mand. Ej, nu går det... Ja, ja, ja. Hvad har vi ellers? Du har en kone. Jeg har en hustru, ja. I er gift? Vi er gift. Vi er gift på femte år. Ej, okay. Smukt. Hvor lang tid har I været sammen? 10 år. Okay. Så kører vi bare. Ja, 10 år. 10 år. 10 år. Ja. Hold faktisk nok 11, hvis man tæller efter, men... Ja, who counts? Who counts? Ja. Who cares? Ej, men det er jo det, der er så spændende. Og så har du været med i... Hvad var det, vi nåede frem til? 11 reality-programmer? 11 reality-programmer. Ja, i hvert fald hvis du spørger Wikipedia, ikke? Så kører vi. Nå, men det skal nok passe. Du har haft din egen Thomas Skov med biler, eller... Ja, Thomas Skovs bilprogram. Ja, bilprogram, ja. Og Thomas Skovs det ene og det andet. Nej, bare Thomas Skovs bilprogram og Thomas Skovs sportsprogram. Sportsprogram, ja. Jeg elsker det her. Yes. Ja. Men jo, det er selvfølgelig det ene og det andet. Ja, det ene og det andet. Præcis. Det var ikke det tredje, nej, så det var egentlig faktisk det var perfekt. Dit fødested, det var jo Græsted, må jeg vil sige. Nej, det er rigtigt. Det er fuldstændig forkert. Herning.
Herning. Ja. Det er rigtigt, der står. Det var, fordi jeg lige har læst din bog. Græsted, hvad snakker du om? Men jeg har lige læst din bog, den der Den Store Mission. Ja. Og var det ikke Græsted? Sønderfælling. Sønderfælling, sorry. Med Thomas og Christian. Ja, ja, lige præcis. Ja. Når du har læst den. Ja, jeg har lige læst den de sidste. Nå, hvor fremragende. Ja, ja. Så det er jo fedt at skrive en bog om patter. Det var primært det, der var tanken. Det er, jeg synes, det var genialt. Og det gik først for... Altså, er virkelig kun Den Store Mission, handler om at se patter, ikke? Jo, det er mission. Og nu har jeg også ødelagt det for de spoilers. Det er fandme også en stor mission. Hold kæft, hvor kan det være svært. Det er jo i hvert fald de første patter en stor mission. Ja. Altså, nu vader jeg i den, men dengang var det jo sådan meget specielt. Ja. Ja. Og jeg sad sådan og hørte den, og nu springer vi også lidt i det der. Men jeg sad sådan lidt og tænkte, men er det sådan en selvbiografi, sådan lidt af dig selv, en historie, hvor du ser lidt tilbage på dig selv, lidt som Kikset Thomas? Der er meget af mig selv i den bog, jeg er helt klart. Ja. Det var, undskyld, der var meget af det, der fyldte i min verden, da jeg var de der 13, 14, 15, og op til nu, år gammel, at jeg ville gerne se nogle patter. og det var meget svært i Sønderfælling, hvor jeg voksede op, fordi der var ikke så mange patter at vælge mellem. Nej. Så det var noget med at gå over i solariet og kigge op under døren. Det eller kunne bare, man ja, det kunne man dengang. Nå, okay. Der var sådan 10 centimeters gap fra gulvet og til døren. Men du er også... Altså, hvis det nu er dig, fordi det sad jeg også tænkt på, det var rigtig sjovt skrevet, men du var også en rigtig dårlig ven dengang. Du stak jo af lige meget, om der var det ene eller andet. Mm-hmm. Ja, men det er rigtigt. Du var en dårlig ven. Noget af det rigtigt nok. Altså, der var på et tidspunkt, vi blev opdaget i solariet, hvor jeg stak af alt, hvad jeg kunne. Nå. Og lod min ven i stikken, men... Sådan er det, hey. Men hallo, 15-16 år, så gør man jo sådan noget. Se, hvor han er i dag. Ja. Han kommer snart ud. Og så har du jo været med i bogen, der hedder Gymnastikposer. Og været med i bogen? Nej. Du har skrevet bogen, der hedder Forskel på mænd og kvinder og 100 gymnastikposer. Ja, yes. Det er rigtigt. Ved den titel stussede jeg ved, for jeg forstår det slet ikke. Nej. Det skal lige siges. Nu kommer jeg til at sige, jeg har ikke læst den. Men jeg har aldrig læst en bog. Nej, okay. Så, altså... Det er ikke møntet på dig. Nej, det er men nu synes jeg, at den titel lyder sindssygt spændende, så jeg bare gerne lige have en hurtig... Hvorfor hedder den det? Forskellen på mænd og kvinder er 100 gymnastikposer er en klummebog. Mm. Så det er en hel masse klummer, jeg havde samlet og skrevet. Ja. Omvendt skrevet og samlet. Og så skulle jeg vælge en, der ligesom kunne være titlen på den her bog. Og jeg synes, det var den, der sådan var underligst, eller vagte mest opsigt. Ja. Ja. Så det var derfor. Og så var det, fordi, at jeg på et tidspunkt havde købt 100 gymnastikposer med mit eget ansigt på. Jeg havde fået et godt tilbud, og havde brugt, jeg tror det var 2, 3, 4.000 på det. Mm-hmm. Og Emilie var rasende over, hvorfor har du brugt 4.000 kroner på 100 gymnastikposer? Og jeg var ligesom sådan, jamen, du har tasker, der koster det dobbelte, hvor du kun har fået én. Det er et genialt argument, men det synes hun var totalt latterligt. Så det er sådan anekdoter, historier og oplevelser fra mit parforhold, og blandt andet om gymnastikposer. Okay. Den er rigtig god. Den lyder faktisk ret sjov. Den er ret sjov. Den er nem at læse. Det er en god måde at starte på. Jamen, den er ikke lavet som lydbog. Nej, det er den faktisk ikke. Og det er lidt irriterende, når man sidder og kører bil, ikke? Jo, den er svær at læse, hvis du kører, i hvert fald hvis du sidder bag rattet. Det er i hvert fald ulovligt. Ja. Men det kunne da godt være, at jeg skulle prøve at indtale den. Det kan da faktisk godt være. Jeg tænker, nu går du af i flowet, ikke? Ja. Så du har jo lige indtalt din nye bog. Udtale den her. Ved du det? Skal vi udtale? Vi indtaler den nu. Ja. Jamen, det var en kort podcast. Alt slutter nu. Så. Nej, men prøv, nu er vi hoppet rundt i ting og sager. Så kan vi så godt bare få... Nej, det er fint, fordi vi skal snakke om dine bøger. Mm. Nu har du udgivet den helt nye bog, der hedder Hvad enhver far burde vide. Ja. Jeg er personligt 27 år gammel, og ikke fordi min kæreste og jeg snakker meget om det, men det kender jeg sikkert godt. Alle omkring en snakker hele tiden om, hvordan andre... Eller du skal have børn, ikke? Mm. Man gør det ikke så meget selv, ligesom andre gør. Jeg kan godt mærke, nu begynder det der at være sådan, jamen alle mine venner bliver gift, de begynder også at få børn. Jeg kan godt se, jeg skal også snart. Jeg var 29, da jeg fik børn, så du har lige et par år at løbe på. Halvandet år eller sådan noget. Ja, halvandet år, så skal du til at i gang. Der er jo lige lidt leveringstid på den. Den er her. Ej! Hvad enhver far bør vide. Nej, hvor er det godt, du har den med. Så den ser ud. Kæmpe kudos til et mega fedt cover, eller hvad siger man? Ja, forside. Forside, hvad hedder det bare? Det er ret fedt. Det er også den perfekte far. Ja. No filter. Kaffe. Ja, når jeg er. Og så læg mærke til, hvad Instagram hedder. Instakilo. Også der er det sjovt. Hele vejen rundt er det grineren. Der var en, der skrev i går, er det fordi, I ikke har rettigheder til Instagrams logo? Så skal jeg, nej, det er fordi, det er grineren. Men, ja. Men det er... Den sad jeg så lidt alene med. Det er okay. Nå, okay. Sådan her ser den ud. Og hvad var det, der var... Altså, hvorfor var det, du tænkte, den laver jeg? Jeg kan godt lide at skrive om at være far, og fortælle om at være far. Og jeg synes egentlig, at jeg som far nogle gange har manglet nogle rollemodeller, nogen at spejle mig i. Ja. Fordi min egen far
var lidt en anden type far, end jeg selv gerne vil være. Det er lidt typisk for den generation. Ja, det tror jeg. Vi faktisk. Er sådan den første generation af fædre, der er så involveret. Der er så nice. Jeg synes egentlig, at der manglede noget at spejle sig i, og jeg havde manglet den her bog, da jeg selv skulle være far. Og du har skrevet, mens du var på barsel, ikke? Jo, noget af det er skrevet, mens jeg var på barsel. Den er skrevet i løbet af det sidste år. Den skulle faktisk have været ud før sommer, men når man har sådan nogle børn, jamen, så går tiden jo. Ja, ja. Altså, det er klart. Men nu er den her. Fedt. Og hvornår er det den her? Er det den 29. august? 29. august. Så det er jo lige om lidt. Der kommer det passer meget fedt, at du skal både på turné og åbne en radiostation, var jeg ved at sige, en podcaststation. Ja. På samme tid. Det er jo ikke, fordi du er på den lade side. Nej, altså, man kan sige, der er meget, der lige falder sammen lige nu her, men altså. Der er lidt det. Der er lidt Finn Nørby Gård over det, sådan lidt mere, at vi skal lige sætte gang i jul. Er det Finn at blive sammenlignet med, at du er lidt den nye Finn Nørby Gård? Nå, jamen altså, det er jo mere, at Finn Nørby Gård manglede også lige pludselig at sætte en masse projekter i gang, og så lige pludselig havde han noget altid. Blev bare ved med at grave. Nej, altså man må ikke komme ind, altså, men han er måske investeret i nogle uheldige ting. Ja, det skal ting, der kan du så lære og ham. Det er jo bare mere, at det kan være, han kan lave en bog, der hedder, hvad enhver person, der minder om mig, bør vide. Ja, og så ligesom sige, lad være med. Er det ikke Stein Bakker, han var ude at lege? Han havde investeret alt i IT Factory. Og altså alt? Så han brugt penge, han ikke rigtig havde til at investere endnu mere, eller sådan et eller andet. Der skal det var så begyndte han at køre på turné, holde foredrag og skrive bøger. Ja, og, det var ikke så godt. Og lavede TV-programmer igen, ikke? Det var jo rigtig dårligt. Det skal ikke handle om Finn Nørby Gård. Nej, det var bare, det var bare lige en tanke, der var lige kom flyvende. Og hvis man synes, Thomas Gård er fed, så lad være med at gå endnu længere, og så også gå efter Finn Nørby Gård. Thomas gør det bedre. Ja. Hvorfor har den ikke ringet nu? Altså nu jeg ved det ikke. Har du skrevet det rigtige nummer? Det ved jeg ikke. Har du skrevet plus 45? 44, 11, 21, 30, ikke? Jo, det er det. Det er det rigtige nummer. Det er sgu da for mærkeligt, mand. Den er 2.000 mennesker, altså. Hvor mange? 2.000. Det var jo mange mennesker. Hvad er det, der foregår? 26, 80. Tænk, hvis jeg var i nød. Så har man så mange følgere inde på Instagram. Ingen, der gider at hjælpe. Det er sgu da trist på en eller anden måde. Nu har jeg selvfølgelig ikke skrevet, jeg er i nød, men altså. Ej, den virker fint. Der er hul igennem. Ja, vil du da blive ved med at tvære salt i såret? altså, jeg vil sige, den eneste. Der var to, der ringede sidst. Ja, nej, en. Ej, min søn ringede også. Nej, din søn ringede, det var før vi optog, ja. Han spurgte, hvad jeg lavede, så det var også fint. Ja, og så tidligere gæst, Thiel Jokking. Hvor gammel er han? Ja, han er 3. Okay. Ja, så han spurgte, hvad jeg lavede, og hvornår jeg kom hjem. Nå. Så er det jo også. Nej, hvor sødt. Ja, så det kan jo også godt være, det er din familie, der har ikke været hjemmesiden. Dog. Nej, dog ikke. Så jamen, det er jo det der, en rigtig dårlig joke, jeg har hørt for et stykke tid siden. Det er jo, at jeg er jo lige gået fra min kone. Så nu er du lige med kæreste og to børn? Ja, jeg vil lige sige, nu lavede jeg den forkerte. Det gør du altid! Det var faktisk fordi, at så meget. Men det var faktisk egentlig også for at lede hen til noget af det næste, fordi det er jo faktisk en rigtig dårlig joke for de sorte spejler. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja. Jeg kan huske den fra den tid. Jeg synes, den var så sjov. Jeg har lige hørt den her forleden. Det var hyldende morsom. Og er det faktisk stadig, hvis den bliver leveret rigtigt? Ja, det er bare kæreste i stedet for det der. Min kæreste er lige gået fra mig. Er det sådan, det er? Ja, min kæreste er lige gået fra to børn. Ja, ja. Præcis. Så ja, det er mega sjovt. Funny. Men hvordan var din tid på De Sorte Spejdere? Var det der du slog igennem? Det var der jeg lærte. Nej, det var der jeg lærte Anders Lund Madsen at kende. Ja. Selvfølgelig. Og altså selvfølgelig fordi han var vært på det. Og da vi så var færdige med at lave det program, jeg var der et halvt år, så skulle Breinholt lave Godmorgen Danmark for at være med det. Så sluttede programmet. Så var jeg praktikant på P3 et halvt år, indtil Anders Lund Madsen ringede til mig på min fødselsdag i 2009. Stærkt. Jeg bliver 23 år gammel på den dag, og så ringer han, og jeg tænker, sødt, han ringer og siger tillykke. Så ringer han og siger, kunne du tænke dig at lave fjernsyn sammen med mig? Og jeg tænker, wow. Og jeg siger, ja. Og så kom jeg til at lave det nye talkshow. Ja? Ja. Okay, og det var der, jeg tror, at jeg sådan fik et lidt større publikum. Ja. Ja, det må man sige. Det er god mening. Det virker i hvert fald sådan. Men som praktikant på De Sorte Spejdere, hvad rendte du så rundt og lavede der? Det allerførste, jeg lavede, var, at jeg var sendt til Aarhus for at deltage i et Facebook-løb, hvor Anders Fogh Rasmussen, daværende statsminister, havde lavet et løb for alle sine Facebook-venner. Det var ret nyt på det tidspunkt at gøre det på den måde. Ja. Og jeg blev sendt over med en mobil i hånden og skulle løbe med. Og så var jeg igennem i radioen, gennem til studiet i København, hvor de så sad derovre og stillede spørgsmål, jeg skulle stille videre til Anders Fogh. Nej, det var bare Thomas, der har nævnt os i en historie. Og så siger de på et tidspunkt, at det er Kjeld Tolstrup, Willy Fred, han siger på et tidspunkt, prøv at spørge ham, om ikke hans MySpace-venner nu bliver misundelige. Og når du har spurgt om det, så stikker du af. Og så gjorde jeg det. Stillede landets statsminister det spørgsmål, og så løb jeg væk, både fra ham og fra PET og fra det hele. Og det var ret grænseoverskridende, men det var også enormt sjovt. Fedt! Og det blev der, jeg sådan tænkte, det er måske meget skægt at gøre det, de andre journalister ikke gør.
Ikke tør. Eller tør, ja. Kan man også sige. Præcis. Og man kan, okay, jo, man kan jo også sige lidt både med De Sorte Spejder, men også du siger med Anders Lund Madsen, at du blev også sat i nogle situationer med Anders Lund Madsen, blandt andet, at hvor folk skulle jage dig. Ja, det er det, under jorden. Ja, du gik under jorden, det var også, men du var også inde i Vild Med Dans. Altså, der var nogle ting, som de fleste ved. Det er godt nok et par år, men det må også have haft nogle form for konsekvenser lidt. Altså, der må have været et eller andet tidspunkt, hvor du skulle ned og handle i Netto, hvor du gik med en sæk over hovedet, eller nogen, eller der håber efter dig. Jeg tænker bare, at man kan vel ikke gå helt ustraffet for at gøre de her ting. Eller har du gjort det lidt med den jyske charme? Jamen, på en eller anden måde er det aldrig rigtig 7-9-13 gået galt. Altså, jeg har fået en enkelt bøde af politiet, fordi jeg låste mig fast til den lille havfrue på et tidspunkt, da hun skulle sendes til Kina. Og så er jeg aldrig blevet spurgt, om jeg vil være med i Vild Med Dans. Men så igen, er det en straf? Det tror jeg ikke. Ikke mere i hvert fald. Nej, så kan vi kigge over på Simon Stensbyl bag dig. Vinderen af det års. Tillykke med det. Men nej, det er sådan de eneste konsekvenser, det har haft. At der er mange TV2-programmer, jeg aldrig har været med i, og det må være et levn for den tid, tænker jeg. Det kan nok også godt være, hvis man ved, at du er en hænger sammen med Anders Lund Madsen, så tænker folk sikkert også, ja, måske, det er okay. Måske. Hvis du nu bare havde gjort det selv, startet en YouTube-kanal, så kunne det være, at der var flere, der måske havde opdaget, der havde været sådan lidt. Ja. Men så nåede du også lidt frem til det der med, at så nu har du været med i det nye talkshow. Du har lavet jo sindssygt meget for det her. Mm. Altså sådan virkelig skovlet guld ind til dem, ikke? Mm. Mm. Guldgraver. Ja, guldgraver. Ja, guld Thomas. Ja. Guld Thomas stod der faktisk mange steder. Guld Thomas. Nu er Guld Thomas gjort det. Eller noget? Ja, alle steder. jeg gik ind og rettede det i hvert fald. Ja, guld Thomas. Ej, hvor fedt. Ja. Cool. Men, men der var jo så også det, der du sprang ud som selvstændig her for, og nu bliver det sådan 4 år siden. 2 år siden, ja. Ja, præcis. Vi er stadig under lige ved næsten, så ja, det giver meget god mening. Det er fint nok. Ja, altså, jeg driver enkeltmandsvirksomheden Forrest & Brown. Det er Skov og Brun. Ja, præcis. Yes. Fordi at min kone hedder Brun til efternavn. Det er stærkt. Og der tænker vi allerede internationalt. Okay. Så når jeg holder et foredrag for eksempel i Middelfart, så tænker jeg, kunne det være i Middelfart? Kunne det være internationalt? Så når jeg får det Forrest & Brown. Men så får man med fakturen, hvor står Forrest & Brown. Præcis. Har I også logoet det? Nej, det har jeg faktisk. Nå, okay. Det skal jeg startede med at hedde 2904 Skov Gårdsvin. Men det synes jeg ikke var lige så mundret. Så blev det til Forrest & Brown. Forrest & Brown lyder godt. Ja, det kan godt noget. Det kunne både være et forlag og et advokatbureau. Præcis. Og meget andet. Ja. Jeg tænker, nu hvor vi lige er ved det her med Forrest, fordi vi skal have den præsenteret, jeg synes ligesom, vi kan lige så godt gøre det nu. Ja. Inden vi startede, eller da vi planlagde det her interview, så jeg ved ikke, om du kan huske det her, men vi snakkede lidt om, at vi skulle blive lords. Ja. Ja, det kan jeg da sagtens huske. Der er jo sket mange ting. Ja, og jeg har jo kigget også på, hvad du har været igennem, og jeg synes ligesom, nogle af de ting, du aldrig har været sådan. Det er ikke så tit, du har fået gaver, i hvert fald sådan offentligt, vel? Eller nej, det er. Men vi har købt et stykke land i Skotland til dig. Ej, hvor er det stort, mand. Ja. Lord Thomas Forrest. Hold nu kæft. Og det er simpelthen til dig. Du får den her dejlige guldramme. Ja, den er vildt flot, den ramme. Hvor har jeg rammen fra? Den er lavet nede i rammebutikken ude i Helsingør, ja, af Jørgen. Den er faktisk ramme er lavet i Kina. IKEA. Nå, du skal da ikke sidde, det skal du ikke sidde og sige. Jeg rammer. Vi får spot. Vi er jo sponsoreret af IKEA. Nej, eller det kan det måske blive. Det er jo fordi, at der sker en ny ting, og så er det jo også, at podcasten ændrer navn til Lord og Lord. Lord og Lord mod verden. Ja, mod verden, ikke? Ja. Men det var jo egentlig også, nu kom det hurtigt, men du har jo også fået nyt job på Podimo, og der er ligesom ved at ske en helt ny forandring med dig, og der synes jeg ligesom, at Lord-titlen burde kunne bringe dig lidt længere. Det står der i hvert fald i de papirer omkring det at være Lord, at i nogle tilfælde vil det kunne give dig nogle fordele. De kan ikke sige hvornår, men der er et plastikkort med i den her titel her, som gør, at hvis du står i en situation, hvor du ikke rigtig kan komme ud af den, så kan du tage din lovtitel frem, og så kan du prøve at se, om den måske kan hjælpe dig. Hvor er det sjovt. Jeg tænker en bordreservation på en dyr restaurant. Der tænker jeg helt klart, hvis man lige siger, jeg har selvfølgelig Lord. Også en Lord-reservation til dig, Malte. Jeg har også fået en Lord-reservation, hvad vil sige. Lord Malte Milner. Og så har jeg også en til mig selv. Og den er, den også er lidt større, den. Jonas. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad der sker der. Jamen, det har jo noget at gøre med, at den skal faktisk stå her. Hov, nej, det kan den ikke. Men det har noget at gøre med, at jeg ved jo, I er nogle ret store personligheder. Og ligesom for at koncentrere lidt. Ja. Også fordi, at der er måske noget andet, der heller ikke er så stort hos mig. Så, så er det, at jeg har valgt at tage sådan en her i brug. Uden rigtigt at sige til os, at den kunne købes større, valgte du at
købe din egen større. Jeg valgte altså simpelthen at investere i det. Jeg tænker lidt, at... Det er fint. At, og jeg har doneret lidt ekstra til det her skovområde. Ikke? Men det er der, har jeg så et stykke land, der er mit? Ja, du kan tage over og besøge det. Altså nu er det her jo ikke distilleret spot. Men der er et henvender du der over med dit bevis, eller dit kort, til det her lord sted, hvad vil jeg sige? Ja, hvad det hedder over? Så kan du få en gratis rundvisning med din familie. Nå, ej. Og så kan de gå ud og vise dig, hvor dit lord sted er. Ja. Så har du en gang en meter. Jeg har halvanden, eller nej, det har jeg så ikke. Jeg har en gang en meter. Du har en kvadratmeter. Det faktisk giver en meter, Og det ligger ude i en skov. Glencoe Wood, yes, hedder det. Og du kan gå ud i en skov, der skulle meget gerne være nogle GPS-koordinater. Så kan du faktisk gå ned og se præcis, hvor det er. Jeg tror, det enten er det der, eller også dit papir, jeg har fået. York House, Victoria Street. Ja. Der er noget her med og noget hvert år, så er der nogle store, hvad hedder det nu i Skotland, så nogle store forsamlinger, hvor du kan købe kilde, du kan købe det hele. Så Det er nogle helt... Det næste er, at vi skal have vores eget tern. Ja. Det kan man også få. Nå, jamen, der er jo et decideret tern til det. Jeg tror også, det tern, der er vist på billedet der, det er vores tern. Men... Ej, jeg skal have et slips i det tern. For lige at sådan og toppe den lidt, så er det jo kommet sammen Lord Club, som blandt andet Jenkins fra familien fra Bryggen. Nå. Ja, og jeg tænker bare, det er jo allerede stort her. Og jeg glæder mig jo til, at du ligesom får den. Hvem Karen? Genghis Karen. jeg var også ude i, er det den rigtige? Ej, hvor er det? Det er jeg meget, meget glad for. Det er vitterligt. Den her skal op og hænge på kontoret. Ja, ikke? På kontoret. Ja. Så du Altså, min hænger derhjemme i børneværelset. Ej, det skal op. Hvis man har kontor, skal den hænge på kontoret. Ja, den skal hænge på kontoret. Så folk ved, hvordan de skal tiltale dig. Måske skal jeg tage den med rundt. Ja, præcis. Et stort guldramme, ja. Det er en god idé. Tag et billede af den her med rundt. Ja. Nå, men nu hvor vi har fået styr på det, Lord Thomas Forrest, jeg synes lige så godt, vi kan gå i gang med at sige Lord Thomas og Lord Jonas og Lord Malte. Lord titlen. Præcis. Det er godt, det ikke er i Jylland. Så vil Lord ligesom betyde noget andet. Ja. Hvad hedder det? Så vil jeg gerne lige høre lidt om. Tilbage til dig. Og nu er vi ude i det her. Væk af det her lige ved næsten. Mm. Vi starter lige fra bunden. Mm. Thomas, du er en dreng. Teenager. Du bor ikke i Græsted. Du var fra Herning. Hvordan var livet? Opvæksten hos Thomas, mor og far. Søskende? Nej, der var ingen søskende. Ingen søskende? Ikke efter ulykken. Nej, der har aldrig været søskende. Og det må jeg sige faktisk. Så du er enebarn? Ja, det er. Okay. Det giver jo pludselig meget mere mening. Så. Ja, det er derfor, jeg savner det måske lidt, faktisk. Ja. Men det tænkte jeg ikke over dengang. Men det var en skøn tid at vokse op i. Inde i Herning de første 10 år. Herning Centrum? Ja, faktisk. Nå, okay. Ude ved Brandgårdsparken. Ja, ja. Tæt på svømmehallen. Ja. Ja, og så til højre. Altså, du ved ikke, hvor det er. Ind til venstre, ikke? Faktisk til venstre. Det? Nej, det kommer svømmehallen på, hvor du kører fra. Jeg kommer fra venstre. Ja, ned fra Guldestrup. Ja. Jamen, så er det til venstre. Ja. Til højre. Nå, men det er en skøn og tryg opvækst. Så flytter vi på landet, der er 10 år. Det kører rigtig fint. Jeg er sådan set ikke så ked af, at miste mine venner, hvilket egentlig slår mig sådan bagefter. Det er måske lidt mærkeligt. Men det, man får sådan nogle nye venner der. Ja, ja. Og sådan set gået slag i slag. Fedt. Lige siden. Så nyt sted og forladt vennerne et nyt sted. Og det var de venner. Præcis. Du har meget nemt ved at kotte tætte forhold. Det rører mig ikke. Nej, præcis. Jeg kan godt, jeg ikke er din kone. Kommer du hjem i dag, Thomas? Nej. Nå, men okay, så du sådan noget skole, gymnasie? Ja, gymnasie. Inde i Herning igen, så inde vender vi tilbage til Herning. Ja, okay, så tilbage til Herning. Arbejder på Bones sideløbende. Ja. Det var det. På restaurant Bones i Herning først som... Så du spiser en kage. Hvad sidder du går for der? Så lige får lidt kage. Nej, det er dem der. Ja, de er moist. Er det lykkekager? Nej, det er en fugtig kage pakket ind. Nej, jeg tror, der er rød indeni. Jeg skal også have. Der er der rød indeni. Ja, der er rød indeni kage. Ja, det er der sgu faktisk ikke. Nå, ej, Bones starter som bossboy. Hvad fanden er en bossboy? Det er ham, der fylder salatbaren op. Åh, det er jo den vildeste chance. Mhm. Og så peakede dit liv ligesom, så er det bare gået nedad derfra? Nej, så gik det opad derfra, for så blev jeg så opvasker. What? Mm. Hvad gjorde du forkert i salatbaren, siden du blev opvasker? Ja, men det vil jeg helst ikke. Det har jeg skåret på, at jeg ikke vil snakke om. Men bliver så grillassistent, som er et step op. Fy for satan, ja. Bliver så kok. Det var faktisk meget godt, synes jeg. Okay. Bliver kok. Bliver kok? Ja. Altså, har du lavet mad på Bones? Ja, jeg sgu. Hold da kæft. Har et sabbatår efter gymnasiet, hvor jeg så er kok fulltime. Nej. Deltager i et lederkursus på, med alle de andre Bones-ledere. Mm.
kan ikke rigtig styre magten. Jeg kan godt mærke, at jeg godt lide at bestemme over opvaskerne, og det giver nogle frygtelige optræden, hvor jeg skal mødes med forældrene og sådan noget bagefter. Så jeg kan godt mærke, det er måske ikke den vej, jeg skal. Hvor gammel er du lige? Jeg er 19-20 okay. år. Oh, ja. Der må jeg også lige på grænsen til at blive rigtig voksen. Ja. Så der kan tingene godt stige ind til hovedet, tænker jeg. Ja, men det er det. Og der få sådan en cheftitel. Når opvaskerne gav sig selv fri. Åh, det er det værste. Jeg kunne blive så rasende. Hvad fanden laver du? Jamen, der er ikke noget at lave, og vi er jo to. Ja, det kan godt være, men hvem giver fri her i butikken? Det. Jamen, det gør du. Ja, og hvad har du lige gjort? Jeg giver mig selv fri. Må du det? Nej. Op og tage tøj på igen. Så gik han op og tage tøj på igen, kom ned, så siger jeg, du er fri. Fri? Yeah. Gjorde du det? Ja, det er det rigtigt? Ja, forfærdeligt. Forfærdeligt, man siger jo slet ikke styre det. Hæft, du er det ene barn, det kan man altså godt med. Men det er jo dybt ubehageligt. Og så er det vel sådan, hvad med sådan noget, når du skal lære dine børn nye ting? Er det også sådan noget der, hvor hvis de gør noget, de ikke må? Ja. Så kæft, eksempel, retning derhjemme. Så får de... Er du i flormælskuffen igen nu? Ja. Må du det? Må du det? Nej. Hey, hvor er det stærkt. Ja. Ej, jeg er blevet meget mere sådan mild med årene. Du virker så rolig, så jeg kunne ikke rigtig se dig stå og sprudle og være rød i hovedet. Nej, det var den tid. Nu kan man sige, nu har jeg haft den her enkeltmandsvirksomhed de sidste par år, og det giver ikke så meget mening at være sur i den, fordi der er ligesom kun mig. Jeg vælger så at gå på Journalisthøjskolen. Ja. Efter jeg finder ud af, at Bones er en blindgyde for mig, karrieremæssigt. Du kunne komme højere. Jeg kunne ikke nå længere, nej. Kommer på Journalisthøjskolen, kommer så i praktik i DR på B3, og så er... Ja, det har vi så lige snakket om. Så er det faktisk... Så er ringen slut. Så er nu inden... Eller nu har vi ligesom lavet en Star Wars, hvor det hele er blevet samlet nu. Ja. Fra start til slut. Det er sådan, vi gør. Men på sådan en underlig måde. Okay, ja. Gud, det er sjovt. Ja. Nå, så det har virket... Men det giver mening, fordi du siger 23. Var du, det nævnte, du var 23 på Sorte Spejder? Tæt på, jeg var 23, da Anders Lund Madsen ringede. Det er rigtigt, 23 års fødselsdag, det var sådan, det var. Men det giver jo mening til, kæft mand, du har også bare været der, siden du var helt ung, mand. Ja, og jeg tror, jeg kom ret tidligt i et forhold med Emilie, og det tror jeg var godt, fordi ellers så tror jeg, at jeg var, så var det stukket af. Ja, okay. Nå ja, der må jo også være nogen, fordi at, det er jo også, når man sidder og googler dit navn, og nu har du også været med i en bog, hvor du... Ser sådan her ud, ikke? Ja. Nå, det skal vi jo også, altså. Ja, vi skal have det op at hænge. Vi har billeder af alle vores gæster. Ja. Men der fik du trænet op og alt sådan noget, men der må jo, det var jo en god tid, ikke? Men der må være nogen, der ligesom måske... Kan vi ikke lige bare lige tæt op til kameraet, mens I lige... Men der må være nogen, der ikke kan holde fingrene lidt for sig selv, måske lidt hurtigt på tasterne engang imellem og sige, det er overraskende få, der har skrevet dirty ting til mig gennem årene. Det er det faktisk. Nå. Ingen pussy pics. Min hustru inklusiv. Og jeg er faktisk lidt ked af det, fordi når jeg taler med andre, der også har lavet fjernsyn og sådan noget, der er ingen grænser for, hvad de får af nasty tilbud. Og jeg får stort set ingen. Spørgsmål er, om de lyver. Er det primært kvinder, du snakker med? Fordi de får meget. Det er lidt noget andet. Det tror jeg, det er voldsomt. Men, ja. men kolleger som Christian Dein, Jakob Riesing, nogle af dem der, hvor man tænker sådan, ej, så er de jo heller ikke. Men der er alligevel mange kvinder, der tager chancen der. Nå, hvor sjovt. Og ikke med dig. Ikke med mig, nej. Heller ikke efter det billede? Nej, faktisk ikke. Nej. Men det kan også godt være, fordi der er jo også lidt det der med, at du er gået ret tydeligt ud med, at du ligesom har en dejlig kone. Ja, det er sgu nok det. Ja, det er nok det, der står. Det er jo også det der med, at... Men på den anden side burde det måske give nogen et endnu større incitament til at forsøge. Altså man kan sige, hvis der er kvinder, der tænder på Peter Lundin, så er der vel ikke grænser for, hvad kvinder kan tænde på. Så åbenbart, jeg tænker, ikke mig. Åbenbart går grænsen med mig. Ja, præcis. Altså hvis han har fået flere i kærestebrev, du har, det er på en eller anden måde lidt... Lidt tragisk. Ja, men det er også, jeg tror også, der er lidt det der med de der blogger der. Der er jo for eksempel hende der, den lyshårede, du fulgte, hende der gik i klasse med. Hvad er det nu? Carla. Frederikke Lykke. Ja, der var jo også, der røg det hele jo også, da hun blev gravid. Nej. Kender du? Nej, hvem er det? Jeg sender lige. Nå, hun er gravid. Ja, hun er gravid, og så er det bare... Nu har jeg holdt op med følge. Ja. Så var der bare ikke noget fedt mere. Det gider ikke mere. Nå, nu er det jo for meget fedt, kan man sige. Ja. Hvad hedder det? Men Thomas, så vil jeg gerne lige høre, er der én ting, som ingen mennesker... Fordi vi skal jo prøve på en eller anden måde at være lidt eksklusive her. Mm. Er der en ting, som ingen mennesker, de ved om dig? Nå ja, noget du aldrig har fortalt nogen. Et eller andet. Du må godt have fortalt det til nogen. Men bare sådan noget, du ikke så... Du ved. Noget, du er helt vild med en meget voldsom guilty pleasure, eller et eller andet? Nej, altså, jeg synes egentlig, du deler nok alt. Desværre kommer til at dele for meget, altså. Du er virkelig sådan en SoMe-generation. Den helt første del af SoMe-generationen har ligesom fanget dig, måske. Ja, altså... Du deler alt. Det er ikke engang, fordi jeg sidder og spiller heldig. Jeg vil fandme gerne fortælle, men der er ikke rigtig sådan... Nej, det er ikke, fordi jeg har sådan en fetish, hvor jeg går ind i omklædningsrum i diverse magasinbutikker og onanerer i tøjet. Altså, det kan godt være, at du sidder og griner, men nu kommer jeg jo i de der steder der, ja. Og det sker. Jamen, det må det gøre, det tænker jeg. Det sker. Men ikke af mig. Nej.
Det er meget specifikt. Ja, ja. Fire sal i magasin, det gør jeg ikke. Det er en eller anden hat eller andet. Lige op. Men der er jo så, hvis sådan de der steder, hvor du virkelig har stået bagefter, at du har lavet et eller andet, eller stået med den der følelse, lidt ligesom med Nick og Jay-Z, jeg gjorde det fandme. Ja. Det der. Ja, og der kommer der eksperiment ind i rummet. Ja. I did it! Jeg gjorde det fandme. Da-da-da. Ja, værsgo. Altså. Hvad for en ting i din karriere har været den, hvor du stod tilbage og tænkte, jeg gjorde det fandme, eller nu piker den, eller... Hvornår var det der, hvor du tænkte, mama, I did it? Du siger du ikke om klædningsrum. Jeg synes, der har været mange ting, hvor jeg har været sådan ret stolt af. Okay, det turde jeg egentlig ikke, men jeg gjorde det alligevel. Ja. Altså for eksempel, Nu snakker vi om det vild med dansfører. Det var noget, som var ret omtalt, da jeg gjorde det. Gik ind i vild med dans med et skilt, og jeg var sindssygt nervøs for at gøre det. Og hvad var det, der stod på det skilt? Der stod, juhu, Lisa Lands, du gør mig våd. Enormt mærkeligt, men jeg var så nervøs for at gøre det, og så gjorde jeg det alligevel, og så blev det skide sjovt. Ja. Og der tænkte jeg, ej, det var fedt, jeg overskred den grænse. Ja, okay. Men jeg tror endnu ikke, jeg sådan har været et sted, hvor jeg tænkte, ja, jeg gjorde det fandme. Nej, okay. Så er der nogle ting, som så tog jeg lidt tilløb til at sige op i DR, og da jeg så gjorde det, tænkte jeg, okay, det var fedt, nu gjorde jeg det fandme. Mm. Ja. Men det har aldrig været sådan, hvor jeg har tænkt, mama, I made it. Fucking made it. Jamen, det kunne godt være, at du ligesom havde nogle holdepunkter der, hvor du stod lidt og lige med champagne i hånden. Så. Ja. Altså, jeg tænker helt klart, det her det er perfekt til lige at smutte over og snakke om lidt om Podimo. For det kan jo være, Podimo bliver der, hvor du tænker, I fucking did it. Jeg vil faktisk sige så meget, som at da vi har talt om Podimo før. Ja, det har vi. Og der hed det Podimo. I dag er det faktisk blevet besluttet, nu hedder det Podimo. Det hedder Podimo! Nu gør det. Jamen, det var det, vi snakker om, fordi... Men jeg har også kaldt det Podimo, for det hedder det, men nu hedder det Podimo. Podimo. Jamen, præcis. Okay. Det er en podcast. Jamen, det var, jeg tænkte også, Podimo, det er jo podcast. Ja, ja. Okay, venner, I hørte det her først. Eller sikkert... Det er nok ikke. Syvende gang eller andet. Podimo. Podimo. Og prøv at høre, det er jo, vi synes jo, det er sindssygt spændende med det Podimo. Fordi... Altså, hallo, det er podcast, der lige pludselig kan, måske ikke leve af det, men tjene nogle penge, og der kan holde flere podcast kørende, og det bliver, hele økosystemet bliver jo lavet om, for fanden. Det er jo fedt, men det æder man også noget at sats. Ja. Hvordan, du siger bare op på DR, du har været der i, nej. Jeg siger op i DR. Ja. Havde det som blomme i et æg i et par år, hvor jeg bare lavede det, der lige dumpede ned. Oh. Og så ringede de fra Podimo. Ah. Og sagde, kunne du tænke dig at starte her? Jeg tænkte, det vil jeg fandme gerne. Fedt. Så man kan sige, det var det er lyst. Ja. Og det var også dejligt, hvis det drejede det. Der tvunget mig, eller drejede mig ind i det. Ja. Og det er dejligt at lave noget af lyst. Helt vildt. Så på den måde, så... Det var ikke, du var ikke sådan en periode, hvor du tænkte, åh, nu må der godt komme et eller andet, eller hvad fanden skal jeg nu lave? Nej, der var jeg ikke endnu. Okay. Jeg kunne godt mærke de her 2 år, hvor jeg havde freelance, hvor man har ikke sådan nogle kolleger, og så er der mange ture til... Jørgen og Middelfart for at holde foredrag, det er også fint, men det der med sådan at have en fast base, det kunne jeg godt savne. Og det er der ved Podimo, det er så dejligt. Og så er det så spændende et produkt og projekt. Helt vildt. Man møder en masse spændende mennesker, som alle sammen har nogle fede idéer. Ja, nej, og man møder også jer, og det er jo det, fordi folk ringer og skriver, fordi de har noget, de gerne vil, og de har, altså de bobler af idérigdom og kreativitet og lyst til at simpelthen penetrere podcastmarkedet. Sådan. Som du dog kan sige det. Ja. Er der noget... Jeg har ordet i min magt. er der noget, du sådan ser som, sådan, hvis man skal sige, pros and cons ved det her Podimo? Podimo. For satan, hvor er det derovre? Nej, det er ikke svært. Podimo. Podimo for helvede. Er der noget, hvor du tænker, altså kæmpe fordel, eller er der nogle ting, hvor du har tænkt, det er du nødt til måske at give lidt... Og bare sige, fuck det, nu satser vi, eller et eller andet. Altså... Jamen, en kæmpe fordel af det her for podcaster, at der lige pludselig er økonomi i det. Ja, helt det, klart. Det synes jeg er enormt spændende og tiltrængt. Mm. Og det her med at være med til at starte noget og brede det ud, det ser jeg også som en kæmpe fordel, og at der er nogle cons. Det tror jeg, altså selvfølgelig er der noget i, at man skal til at ændre vanerne for alle dem, der hører podcast. Ja, det bliver men, jo en men det er jo ikke som sådan en con, det er mere sådan en udfordring. Ja, ja, det er det. Så altså PT... Det kan godt være, jeg kalder mig naiv, men jeg ser ikke sådan noget, hvor jeg tænker, det er lidt halvskidt. Det er mere sådan udfordringer. Okay, fedt. Det er en god måde at se det. Vi får jo også ret hurtigt konkurrenter, jo.
Ja, jamen, der er mange store spillere på det marked. Ja. Altså, det bliver spændende. Apple og Spotify og alle mulige, de vender snuden den her vej, så skal der nok blive rift, men ja, for fanden. Vi kan noget andet, og vi kan gøre det hurtigere end de andre. Ja, det skal også være, at bare køber jeg for 10 milliarder, så lever jeg allesammen lykkeligt. Jeg bliver det helt gratis. Hvem ved? Yes. Men hvad er fremtidsudsigterne så for Podimo? Er der et sted, hvor I ligesom siger, okay, hvis det ikke går der, så stopper vi, eller bliver bare ved, eller altså, hvordan er det? Vi bliver ved, indtil vi ejer verden. Sådan. Jeg er jo meget heldig at være i den situation, at jeg er ansat som den officielle titel af Head of Entertainment, ja, som går meget ud på det der med at få de gode idéer, og finde folk, der har de gode idéer, og være med i den der fase. Det er enormt spændende. Og så op på de strategiske navler, er der nogle andre, der sådan har det store, forkromede overblik. Yes. Så jeg har det virkelig som blommen i et æg. Et endnu lækre blomme i et endnu lækre æg. Ja. Du får lov til alt det fede. Det er fandme dejligt æg, det her. Ja, lige præcis. Det er et dejligt æg. Hvad hedder det? Så vil jeg lige gå videre til nogle helt... Vi har lige noget. Vi plejer at kalde det for fem hurtige. Ja. Det er bare lige så folk... Fordi det er sådan nogle ting, man ikke bliver spurgt om i sådan nogle rigtige interviews. Nu bliver det bare børneagtigt, ikke? Ja, der er stadig ikke nogen, der har ringet til den tid. Det er lidt underligt. Ja, men er I sikker på, at der er hul igennem? Ja, men, så jeg har lige ringet. Reklamefilm i Herning, søger statister. Ja, det er mig. Det er en mail. Ja. Det er sådan mit liv. Der er hul igennem. Det er der. Det burde der være. Det er jo en Samsung. Man ved ikke, om der er gået noget galt. Nej, det er jo det. Hvad hedder det? Thomas, hvad er din yndlingsfarve? Det er blå. Nej, gud. Ja. Hvad er din livret? Det er frikadeller. Nej, stikflæsk. Okay, med persillesauce. Mm. Stærkt. Hvem skal lave? Det er sådan det underordnet. Jeg vil sige, jeg har fået alt lige fra... I København ligger der... Hvad fanden hedder den? Tove Dit... Nej, hvad hedder den? Familiehaven? Nej. Er det den der? Jo, Familiehaven, tror den. Men er det ikke den, der giver lukket på grund af nogle ting og sager jo? Jamen, det er rigtigt. Det er der, hvor der var en sag på et tidspunkt i Ekstrabladet om, at der var nogle fade, hvor der var cigaretskåret i de fleste, der blev serveret, fordi at det går ligesom ud og ind og sådan noget. Men det er jo en del af smagen. Sådan er det. Ja. Men jeg har også engang fået Adam Prise har serveret dobbeltpanede flæsk til mig. Det var sublimt. Ja, det lyder helt godt. Men jeg vil næsten sige så meget, som at der skal meget til at ødelægge stikflæsk. Ja, ikke? Det er en sikker vinder hver gang. Ja. Det er en god livret, det, det bliver spændende, når det er sådan det her vegetarisk stikflæsk. Ja. Det tror jeg måske, man godt kunne sætte nogle grænser for. Hvad er din yndlingsfilm, og hvad er din yndlingsserie? Jamen, den film, jeg nok har sådan lænet mig mest op af i forhold til min egen identitetsskaben, det har været Kampen om den røde ko. Den er fandme også sjov. Den er vildt sjov, og den er vildt sjov. Og den er plat, og den er dum, men den er fandme også sjov. Og den der genrefilm har jeg været stor fan af, altså høj pistolføring, den der type, ja, det er med mig også sjovt, type film. Dem har jeg virkelig set meget. Og hvad fanden de ellers hedder. Men jeg har den ulempe, at jeg tit falder i søvn, når jeg ser film. Nå okay, det er en meget kvindelig ting. Hvis jeg ser de der store film, altså jeg har aldrig set Godfather, jeg sover. Jeg har aldrig set Star Wars, jeg sover. Jeg har aldrig set Ringenes Herre, jeg sover. Jeg har aldrig set Hobbiten, jeg sover. Jeg har aldrig set... Jamen det er jo også... Gladiator? Gladiator? Nej, det har jeg ikke set. Shit. Så der er virkelig mange huller i min filmviden, men Kampen om den røde ko, den kan ikke få mig til at falde sjov. Det vil være sådan noget, når din børn bliver større, så er den... Unger! Nu skal vi se ham! Så det, ja. Nå, hvad med serier så? Serier, der tror jeg, at jeg har nok primært set... det ser jeg rigtig meget for tiden. Ja. Fremragende serie, men ellers er det sådan noget Modern Family, sådan noget i den stil. Det er også godt. Mm. Det er fandme også godt. Okay, nu spurgte jeg før, om der er en ting, vi ikke vidste om dig, men har du ikke en guilty pleasure? Et eller andet, som du, folk helst ikke vil have, du måske... Eller du ikke vil have, folk... Jeg vil høre. Og så skal du så sige det nu. Nej, men jeg er sådan set ikke så flov over, men jeg kan godt lide at se sådan noget... Landmand søger kærlighed, eller beautybosserne, eller sådan noget. Ja, ja. Luksusfælden. Altså, men det er jo ikke så guilty længere. Det var nok guilty måske for 15 år siden. Altså, jeg sagde i dag til en pige på 14, at jeg så Paradise Hotel, og hun synes jeg var dybt kikset og pinlig. Mm. Ja, det hedder, hvor gammel er du? Altså, ja. Det allerede, når man er 14, er det åbenbart ikke en... Så der, ja, både og. Jeg tror, det er måske ældre, der sidder og ser det. Min søster, ja, min søster på 19 ser det. De rykker til Charlie næste år. Det er den nye sendeflade for Paradise her. Hvad vejer du? Hvor høj er du? 5,78. Det er lavet sådan 5,78 kilo. Og 1,85 høj. Okay, fedt. Ser du stadig sådan der? Nej, altså på det billede, hvor jeg har sixpack og sovsekulør, jeg synes endda ikke, det er så tiltrækkende faktisk. Så er du, du ikke photoshoppet? Nej, det er. Den var god nok, den der. Der var selvfølgelig hjulpet med noget spraytan. Ja. Men ellers så musklerne var, som de var der. Det var fint at prøve, men det var ikke noget for mig. Jeg vil hellere have sådan lidt dunk. Ja, okay.
Det er også lidt mere. Det var noget med, det er blevet inde jo, det der fardunk. Ikke? Ja, det har det er blevet lidt mere dad body. Jeg kan nogle gange måske godt synes, jeg har lidt for mange hår på min krop. Det har jeg ikke på det her billede. Det er fuldstændig glat som nogen. Fuldstændig. Ja. Men lige nu her, som jeg sidder her, nu er jeg selvfølgelig påklædt, men der er mange hår diverse steder. Og jeg har tit tænkt, skulle man fjerne noget af det, men jeg orker det heller ikke. Fik du fjernet alt det, altså? Ja, det? Alt var fjernet. Var det med... Altså, det var med vaks, ja. Fy for satan. Ja. Gjorde det ikke ondt? Jo, det gjorde det. Det var det helt værd. Det gjorde det, ja. Okay. Men især, altså... nu på torsdag, om et par dage, skal jeg lave en optagelse til temalørdag, hvor jeg skal have scannet mine testikler. Og så kom jeg lige til at kigge på den forleden og tænkte, kan man overhovedet finde ind? Igennem alt det? Nå, men... Du hedder jo Skov, ja, så man kan sige, der er Lord jo... Lord Forrest, ikke? Der er ikke giver mening der, kan man sige. Du kan tage det i ramme med, så sige. Men jeg kan heller ikke bare... Jeg gider ikke rigtig give mig et kast med at fjerne det, fordi det vokser jo ud igen, og hvad fanden skal man fjerne det med? Lige. Ja. Altså, jeg har jo faktisk meldt ud i en af vores episoder, og jeg prøvede at barbere mine boller. Ja. Fordi det fik jeg at vide, at det skulle man. Mm. Det havde jeg aldrig hørt. Jeg synes, at det er nogle gange, hvis man ikke lige ordner lidt, så sidder de fast i buksekanten, eller i kanten. Ja, det bliver så klistret. Eller det der, når man lige har siddet og hygget sig lidt, så er der lige nogle nullergøjer, der lige skal... Ej, for satan. Prøv her, Thomas. Vi holder lige en... der kommer lige en lille breaker, fordi nu skal vi i gang til noget andet i vores program, som er rigtig fedt. Vi skal nemlig til shoutout, fordi hvad er Jonas som alt mod verden uden et ordentligt shoutout? I dag er det så bare ikke et shoutout, i dag er det rant. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre jeres holdning til, når det kommer til, hvordan man hænger toiletpapir op. Ja. Hvordan gør du det? Altså på rullen, ikke? Jo. Jamen det er faktisk det. Nej. Nå, altså om den hænger ind mod væggen eller ud mod væggen? Ud af. Ud af? Ja, tak. Det siger Thomas Skov. Jonas? Ud af. Ud af. Jeg siger også ud af. Ja. Jeg oplever overraskende tit, at den hænger indad. Ja. Hvad fanden tænker folk på? Ja, det ved jeg da heller ikke. Har jeg lige tænkt over, hvor svært det er at få fat i papiret, når det hænger derind langs væggen? Der er nogen af, hvis det er for svært, så giver jeg bare op. Ja, præcis. Så lukker jeg bare til igen. Ja, men det er jo også det, at man står for det meste op og pisser, ikke? Og der kommer jo alle de her... Altså det kommer jo lidt op ad væggen og lidt på gulvet og sådan der. Ja, ja. Så det der, det er jo ulækkert at sidde og køre. Du pisser meget hårdt. Eller bare... Eller også er det ikke min fælde. Jeg går ikke i Matas, hvor jeg vil sige, magasin. Jeg går bare... Det er min fetis, jeg er ude på. Nej, det er jo bare mere, der er jo nogle rester, som man gør sig unødigt beskidt ved at sidde og gnide sin hænder op ad væggen. Jamen, det er så ulækkert. Og jeg vil sige, lige pt. Er jeg ved at få lavet et badeværelse, hvor jeg får et skylletoilet. Så jeg slipper for nogensinde at skulle tørre mig selv i røven igen. Det er jo perfekt, det der. Det har jeg folk til. Ja. Er det rigtigt? Eller toilet til, ikke? Nå, ja, sådan japansk toilet. Nå, du får sådan et. Som skyller og spuler, ja, skal gøre ved. Ej, okay, du har jo løsning på det. Man skal bare have sig sådan et der. Ja, ja. Men man har slet ikke brug for toiletpapir, så? Jo, man kan jo godt bruge det til lige at dupe sig tør, når man så er blevet spulet igennem, ikke? Spul og dup. Og man kan også godt have noget toiletpapir hængende til en regnværsdag, hvis man ikke har lyst til at blive spulet i røvhullet på grund af rifter, eller hvad ved jeg. Ja, men primært tror jeg, at om et par uger herfra, så kommer jeg til at sidde og blive spulet i numsehullet. Gud, hvor lækkert, eller hvad man siger. Mm. Men så sparer vi jo også. Det er også miljøvenlige ting, tænker jeg. Ja, bare papir, i hvert fald. Ja, det var lidt et spørgsmål. Hvad koster egentlig mest? At tage grundvandet, eller at få en kineser til at lave det der papir der? Det tror jeg helt sikkert, at det er bedre, at du bliver spulet lidt i numsen. Ja, jeg tror, fordi du kan jo bruge vandet igen nu. Ja. Det er jo drikkevand. Har den også sådan et system, så den genbruger det vand, der er blevet? Ja, det tror jeg. Ja, den renser vandet, så ja, man kan faktisk drikke det lige efter, det har ramt rektum. Men jeg kan nemlig godt blive... Jeg kan huske, jeg var på roadtrip med min gode ven, og vi på... det er sket mange gange, men den her situation, den sidder i mit hoved, at han havde skiftet toiletrullen ude på det her toilet, og jeg bliver sådan oprigtig sur. For jeg føler virkelig, at det er ikke der, hvor vi er ude i, når man giver, altså sådan, jeg kan da godt se det, for det giver ikke mening. Det giver ingen mening. Det er det dummeste i hele verden at vende toiletpapiret ind mod væggen. Mm. Så nu hvor vi alle tre sidder og siger, ja, det er det, så synes vi, skal have gjort det klart, det skal vende ud af, så man kan tage fat. Det skal kunne gribes med lukkede øjne. Ja, ja, lige præcis. Kunne føle efter det. Ja. Altså, jeg putter aldrig en ny rulle på. Hvad? Jeg putter aldrig en ny rulle på, altså bare lige for... Du kører en inter, du tager bare venstre hånd, og så siger du hej på højre. Nej, det er det der samme med, om den vender ud af eller indad. Når man så tømt rullen, så skal man, er der jo den der uskrevne regel, så putter man en ny på. Ikke? Nå, på den måde. Ja, nej, det gider jeg. Nej, det har du kone til. Jamen, altså, det er en kæmpe konflikt. Jeg tror næsten, det er lige før, vi kan blive skilt på grund af. Men sætter hun den rigtigt på? Ja, hun skifter den, så jeg har også sagt, hvorfor skal jeg gøre det, når du alligevel gør det?
Ja, præcis. Altså, ja. Altså det er en dames. Det er en unødig diskussion. Ja. Nå, fint nok. Det var faktisk bare... Det var bare lige for lidt sådan ekstra, at der er også det problem, ja, ja, man kan tage med oven i det hele. Men den var lige røget lidt. Jeg synes helt klart, at det er værd... jeg synes, det er skide godt, at vi lige fik sat det her på plads. Jeg var meget spændt på, hvad I to, fordi jeg oplever det ofte stadig, selvom jeg føler, at det er så logisk. Ja, ja. Ud af. Godt. Jamen, det var shout-out. Fedt. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på øen. Og det vil så sige, at nu, hvor Ole Testrup har sat os i gang med det, vi altid spiller, når vi har gæster inde. Det dårlige selskab. Så skal vi spille det dårlige selskab. Og det er faktisk ud på, fordi Thomas, du har aldrig spillet det dårlige selskab. Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Nej, og ved du hvad, det er en fejl. Det jeg er ked af, det er, at vi kommer ikke til, vi spiller ikke på den rigtige måde. Okay. Men lige sådan, så du ved, hvad det handler om. Ja. Der er et orange kort, ja, og så er der rigtig, rigtig mange sorte kort. Okay. Og de orange kort, det er sætninger, hvor der så en gang imellem mangler alt fra et til ord, og jeg tror det op til fire ord. Ja. Så der kan for eksempel stå der oprigtigt på det her kort. Hvad vil du helst knippe? Nej, hvad vil du helst knippe blank eller blive knippet af blank? Ah. Og jeg har så et kort her, for eksempel, hvor der står en usynlig ven. Ah. Og så har jeg et kort, hvor der står vandmænd. Ja. Så jeg kan så vælge at sige, fordi så gælder det så om for mig at gøre det her til det sjoveste kort i hele verden. Ja. Og jeg har så 13, det er det, man så starter med. Så får man 13 sorte kort, og ud af de 13 kort, så skal man så sidde og vælge at lave de sjoveste sætninger. Så jeg kan for eksempel sige, nå, men det er da sjovt at blive hvad vil du helst, knippe en usynlig ven, eller blive knippet af vandmænd. Ja. Og det er så, hver person skiftes til at tage det her orange kort op og læse op. Ah, okay. Og så skal alle andre rundt i cirklen på nær ham, der har taget kortet, skabe deres, ligesom lægge deres to ord for at gøre ordet sætningen til det sjoveste. Okay. Forstår du? Ja, ja, 100. Ja. Så det er sådan en... ja. Det gælder om at få hinanden til at grine. Ja. Ah, ja. Og vi har så lavet den lidt om. Ja. Så vi har været inspireret af det, der hedder Bad Dad Joke Challenge på nettet. Kan du huske, hvor man sidder og kigger på hinanden og siger, hvorfor svederbrønding ikke er med? Lige præcis. Man kan ikke kurere kræft. Jo, man kan så. Ja. Hvad hedder det? Og det er det, vi skal her, bare med det dårlige selskab. Så i stedet for, at vi er tvunget til kun at have de der 13 kort og bla bla bla, vi må selv vælge både de orange kort og de sorte kort, og så skal vi så sammensætte ud fra, hvad der er her, de sjoveste sætninger, og så prøve at få hinanden til at grine. Ja, ja, ja. Og det er spillet, som jeg plejer at sige, eller som vi plejer at sige, det gør ikke så meget tab. Det er sjovere at tabe, fordi så griner man jo. Ah, ja. Det gælder om at grine mindst, ikke? Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det forstår du tydeligvis godt. Så det, der sker nu, det er, at vi lige... Fordi man taber, når man griner, ja. Står mere. Ja, man kan så. Ja. Nice. Så nu kommer lige en breaker, og så går vi i gang. Ja. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på. Så nu har vi alle tre valgt tre gange en bunke kort, som vi har sammensat. Ja. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal kaste os ud i det. Jeg sætter lige din mikrofon. Jeg skal altid rette på den, så er der lidt bedre. Jamen, meget gerne. Hvem, jeg tænker, at Jonas kan starte, så Thomas lige kan se, hvordan man gør. Ja. Har du spørgsmål? Jamen, det er, uanset hvem der griner, så har man tabt. Ja. Ja, altså det gælder jo om, det er jo det, der er egentlig på en eller anden måde er sindssygt dumt, fordi det gælder faktisk om ikke at grine. Ja. Men, altså gør lige. Ja. Det er lidt sjovere, at man griner, men selvfølgelig, hvis man kan skjule det, ikke? Jeg er ret dårlig til at grine med lyd, faktisk. Okay. Jamen, så må du... Det er et dårligt udgangspunkt. Fuck. Men vi har var på. Det gør heller ikke. Så. Ja, vi har var på det rigtigt. Ja, vi kan se, om du har. Okay, lad os prøve det. Ja, yes. Lad os prøve. Jonas starter. Kære vi unge. Min nye kæreste siger, han har brug for at bolle med en hund, hvis vi skal i seng sammen. Skal jeg være urolig? Var det vi unge, du har sat ind? Fuck, det var godt. Ja, det var faktisk ikke så godt. Med en hund. Der var ingen, der grinede der. Det er sgu kedeligt. Altså, I grinede lidt bagefter, men ja. Nå, så er det Thomas nu. Tak. Jamen, jeg prøver, okay. Giv den gas, altså. Det bliver skørt, det her, men okay. I skolen sagde de, at jeg var for grim til at tisse mig selv i munden. Og ikke fortjente flydende lava, men bare se mig nu. Den er dum. Jeg kunne godt lide den. Den er underlig. Jeg griner. Nå, men fint nok. Jeg havde indsat ordene at tisse sig selv i munden og flydende lave. I blank havde de... Fedt. Nå,
Er I klar til den her? Yes. Bestil din stripper i dag, så smider vi et show med et udstoppet menneske med i købet. Der er meget stille. Du skal ikke smide sådan nogle fugle, hvad hedder de, cikader ind nu. Det gider jeg ikke. Nej. Der kommer så, jeg ved det, det kommer på. Nå, Jonas, så er det dig. Er du klar? Kære skat, rosa og røde, violer og blå. Jeg elsker at blive behandlet som en hund. Det må du kunne forstå. Hvad er der med dig og hunden? Jamen, det var lige et tema, jeg synes, jeg fandt i dag. Fedt. Stærkt. Jeg synes, at der kom et lille smil over for Thomas. Ja, der kom det her. Der kom et smil. Ja. Men bare se her. Du er en stærk spiller, altså, når du ikke griner jo. Jeg er klar. Sød fyr på 25 med hang til en ordentlig tyk blodpølse. Søger sød pige til god tur på stranden med en sød lille imam. Ja, ja. Ja, det er helt kugt. Du fik os. Det er helt kugt. Men altså. Den er åndssvag. I like. Nå, lad os se. Jeg vil se, hvad jeg kan, nå. Ja, ja. Er du god til at holde en anden persons tissemand, og har du erfaring med en gør-det-selv-omskæring, så send os en ansøgning. Hvad var ordene? Altså, en ansøgning, og er du god? Men jeg at holde en anden persons tissemand, og en gør-det-selv-omskæring. Nå, okay. Slap af, mand. Hvad så? Nå, sjovt. Du kan jo sidde rigtigt over. Pis, mand. Folk skal se den her podcast. Ja. Ja, fuck nå. Fint. Det er dig, Jonas. Tjener! Tjener! Der er menneskekød i min suppe. Ej, nu griner du. Nej. Du havde sat tjener nummer to ind, ikke? Suppe. Der stod bare tjener, der er menneskekød. Så satte du tjener to ind. Nej, udråbstegnet. Så. Der stod bare, jeg skulle råbe. Fedt. Glem alt om pølser og hvidløgsbrød. I år lægger danskerne en kæmpe pigelort på grillen. Hey. Det er ulækkert. Det er fantastisk. Ja. Jeg tænker lidt drengene fra Angora, der hvor han starter den der lort der. Ej, menneskelort. Åh, ja. Oh, ja, det kan jeg godt huske. Nå, men den her, den kræver musikalitet, og det har jeg masser af. Ja. Er I klar? Ja. Ved du, hvad det bedste er? Bum, bum. Alt mit blod fra B er... Det er meget godt. Ja. Vi slutter af på en lidt. Ej, det er sgu sjovt. Det er faktisk. men det er lidt en hemsko for mig nogle gange, at jeg ikke griner med lyd som sådan, fordi jeg skal lige bruge. Fordi det er sjovt. men vi er nogen derude, der ikke har så nemt til lyd. Ja, det er rigtigt. Du er den omvendte Simon Stensbil, som skriger hver eneste gang. Han synes, det er bare en anelse. Ja. men er det den der jyske ting, der måske holder lidt tilbage? At det er jo meget den der dårlige fordom, der måske er lidt mere, at jyder ikke rigtig kan grine, men de sidder sådan og nikker. Altså, jeg ved ikke, om det er jyden i mig, men der er, jeg er meget sådan stille i mange aspekter af livet. Det er egentlig også meget behageligt for menneskerne omkring, der tænker, præcis, hurra, lige indtil du forlader dem. Ja, som du har det med at gøre, som vi har slået fast. Nej, altså, så jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt, det her. Nå, det var godt, det var godt. Også selvom jeg ikke sagde lyd. Men Thomas, du er også den suveræne vinder af spillet, så, så ved jeg, at du skal faktisk have din præmie. Ja, det er jo selvfølgelig en omgang af det dårlige selskab. Du har vundet første udgave af det dårlige selskab, og den er opdateret, det er, fordi den kom ud for mange år siden. Så vi snakkede lige med drengene der laver spillet. Ja. De er lige ved at ende og fikse nogle af kortene. Ja. Så den er opdateret til, var det 18 eller 19, eller, så man ikke sidder og tænker... Og det har jo vundet årets spil. Ja, det har faktisk vundet årets spil, kan jeg se her. Ja. Så både guldbrikken i 15 og... Årets spil for voksne sidste år. Ja. Mm-hmm. Fremragende. Der er jo lidt at lære af. God inspiration. Yes. Der er jo i hvert fald noget, måske jeres eget familiespil. Mm-hmm. Familiekonflikt. Mm-hmm. Præcis. Så kunne det hedde, spillet, ikke? Men vi har også en anden. Jonas har skaffet endnu en gave til os. Jamen, altså, der var jo nogle rigtig fine ting. Jamen, der var nogle rigtig fine ting. Du skal cykle hjem. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Og vi har masser jo. Jeg har kurv. Jamen, der var sådan en lille beskedning, jeg lige fik stukket hånden på vejen. Så du får også to nye ugler fra Arctic Mate. Nå, da. Ja, det er jo fordi, at nu kommer du jo lidt sent hjem, og så tænker jeg, at da du skrev, at
hvad tid vi var færdige, at du nok ville lande i lidt problemer. Og ja, så har du jo lige en gave til damen. Nej, hvor er det da fremragende ting, alt det, jeg får med her. Ja, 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 ja. Wow, tusind tak. Jamen, ja, selv tak. Så tror jeg også, at, at vi har afleveret... Har I mere? Ja, jamen, ja, det har vi faktisk. Ej, jeg vil ikke have mere. Vi kan da godt... Du kan tage en brownie der, en frugtig en. Kæft for mig, de ulækre egentlig. Præcis. Men ja, det er jo faktisk dagens program. Ja, med søde Thomas Skov i studiet. Jeg er meget skuffet over, at der ikke var nogen, der ringede. Ja, vi er fandme også skuffet over jer. Det kan man jo. Venner. Det kan man jo. Hvad fanden er det for noget? Men på en måde, så er det også lidt rart at vide, at det ikke kun er os. Men at det der med at tvinge folk til at ringe på noget, at det måske ikke lige fungerer. Jeg tænkte bare, at det var for at inddrage vores lytter lidt mere i podcasten. Ja. Vi vil gerne være så inaktive som overhovedet muligt. Men det er åbenbart ikke det, folk er fan. Vi vil ikke være inaktive. Vi vil gerne være interaktive. Ja. Som folk ligesom føler, de er med i det. Men altså, det nye er jo, at det her det første afsnit på... Podimo. På Podimo. Som er... Har du lavet en speak på det? Mine damer her... Nej. Det skal jeg lige have lavet. Vi klipper noget ud af alt, hvad du har sagt i hele episoden. Nu er den her. Podcasten Jonas og Malte mod verden. På Podimo. Podimo. Ja. Den var der sgu. Den var der eddermame. Og kunne du tænke dig at se alt det, vi har siddet og snakket om, jamen så gå ind på YouTube eller på Instagram, så er der en hel masse klip herfra. Yes. Og det er bare fantastisk. Lige på præcis. Jonas Malte mod verden. Oh yes. Så er der ikke rigtig mere at sige andet end tusind tak, fordi du kom, Thomas. Fornøjelse at være. Det var så hyggeligt. Det var dejligt. Skal vi vinke til kameraet? Det gør vi altid. Ja. Hej hej! Hej hej!